Nina, har du husket spoleren, så du ikke sletter noget? Ja, har du husket det? Og stop! Nina kan ikke! Ja, prøv lige at... Kom ind. Prøv lige at være lidt stille, og så ser jeg for arbejdet lidt, ikke? Jeg er lige dernede, sidder og snakker. Kom ind. Ser for arbejdet, ikke? Kom nu ind. Søren, få lige de der briller af. Du ligner, jeg ved ikke hvad. Gå ind, Nina. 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 Vores telefon ringer. Gør Hendes telefon ringer. Tag den lige for at se, hvem det er. Sikkert helt Victor eller sådan noget, som har ringet til mig i min bil. Fuck, mand. Hvad skal jeg? Det er den forkerte lomme. Det skulle være den her. Hvad er det? Det var Victor. Jeg skal på jagt efter køber. Det gør jeg ikke. Okay. Køber! Køb det nu! Du skal. Har I set Kypre? Ja, køber. Ja, Kypre. Nej. Nå, okay. Hun er sikkert her bagved. Nej, der er jeg ikke. Filmer I måske går? Ja, vi skal finde Kypre. 2 små piger, der. Men der skal Kom ind, Mina. Kom ind. Vi finder Kypre nu. Vi er på det vilde marked. Vi skal finde en Kypre nu. Meget sjældent dyr. Der findes kun én i verden. Vi skal være forsigtige. Stille og roligt. Har I set Kypre? Nej. Hvad? Nå, tak. Har I set Kypre? Nej. Nå. Kom så. Og vi så på min Kypre. Det er Kypre. Nej. Det er sådan en fed løve. Så den køber 50 gange om dagen, så bliver den ikke tør. Kælk. Det er Kypre. Kypre! Du er lækker. Hvor er Kypre? Kypre hen. Den er her. La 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 la.
Lige her på Vibra. Ja.